Hvordan har du det? Jeg har det godt. Hvad med dig? Jeg har det godt, men skal vi gå over til Søren? Det er så sjovt at drille ham. Jo, det synes jeg. Det er godt. Altså Søren! Skal du ned i kælderen? Skal du ned i kælderen? Nej, stop. Please ikke, bomber. Stop. Vent. Ej, jeg synes altså ikke, vi skal op med Søren der. Altså, hvis du ikke vil være med, kan du bare gå. Ej, jeg synes, vi skal før, hvis jeg var lidt hård. Skal vi starte på den frisk? Jo, det skal vi.